Sådan der. Så er der lyd igennem. Velkommen tilbage til Majora's Mask. Ja. Sidste gang, der gik det ikke sikkert. Det må jeg altså indrømme. Og det skal gå bedre den her gang. Vi skal klare hele Great Patrick Bay Temple igen. Og ja. Sådan det. Jeg skal bare lige... Det er noget med en sang, ikke? Og det er den der New Wave Bossa Nova. Det var så den anden. Det var den Sonata of Awakening. Det er ikke i den, vi skal spille. Okay, vi prøver det igen. Vi prøver at høre den en gang. Hold nu kæft. Nå ja, sådan der. Yes, yes. Okay, prøv igen. Nå, fuck. Det var ikke den, vi skulle spille heller. Det går rigtig godt her til at starte med. Og vær hilset, Jonesy. Det er godt at se dig. Der er nogen derude til at støtte. Sådan der. Sådan. Så kører vi. Nogle gange så hjælper det faktisk at spille den sådan. Nå. Nå, han er måske... Nej. Skal jeg spille den for... Nå, jeg skal spille den for hende. Det er rigtigt. Hashion, det lyder ikke godt. Og arbejde, mens man ser stream. Okay. Nå jo, jeg skal jo spille på en guitar, for fanden. Jeg kan ikke bare være Link. Det er klart. Sådan der. Nu kan vi se, hvor mange der kommer forbi i dag. Der var ikke lige så mange sidst, som der har været, fordi blandt andet Tinkle Mafiaen ikke kom forbi. Sådan det. Men man må da håbe, at Tinkle Mafiaen kommer forbi denne gang. Ja. Denne gang skal vi ikke samle feer. Der er det bare igennem dungeon. Så jeg sådan set har ispilen, ikke? Jeg skal også lige tænde for vandet. Hvad sagde du til Endcast, Jonesy? Dagens udgave. Er det noget, du kunne bruge til noget? Og er du hype på Animal Crossing? Nu slukkede jeg på vandet. Det var rigtig godt.
Det er ingen grund til. Ingen grund til at slukke for vandet. Retrolasse, velkommen til. Hook. Kaptajn Hook, eller hvad? Jeg er ikke på Hook-shock endnu, mener jeg. Der er lidt for langt op her, faktisk. Jeg er på Le Platformers. Ja, og for en gang skyld, der havde jeg jo faktisk spillet nogle Switch-spil. Det var jeg ret imponeret over selv i hvert fald. Jeg har siddet og hygget mig en del med Mega Man Zero efterfølgende. Hvorfor er den der egentlig lukket? Det er der egentlig... Nå ja! Det er da derfor, den er lukket, mand. Ja, det er for noget... Det har jeg da fuldstændig glemt. Det der, det er selvfølgelig super nice, når det sker, men problemet er bare, i en 64-udgaven, der er frameraten bare så sindssygt lav. Så det er virkelig problematisk. Ja, ja, I er flotte. Det er I. I er meget flotte. Okay. Nå, ja, det er rigtigt. Jeg skal ikke gøre det her som Sora. Det er noget juks. Det er simpelthen bare Linkers. Det er 10 gange nemmere. Link. Og der er jeg faktisk ikke rigtig kom derover endnu. Jeg skal jo først ned og aktivere den røde. Men det burde ikke være noget problem, når vi har fået ispil. Man bruger en ispil herovre. Aha! Okay så. Oh, jeg har ikke noget... Crap, det er ikke noget mana. Det havde jeg ligesom set i... overset. Så går vi lige ned på bunden. Og jeg har mana, men jeg har ikke en pil. Det er det. Fuck, mand. Pile mana. Hvad er forskellen, ikke? Ja, tak. Det kan vi lige. Bum.
skal vi egentlig derind? Jeg skal faktisk have fat i en nøgle, men hvad skal jeg det? Ja, det skal jeg nok, fordi jeg skal ind og... Jeg skal sørge for flåde. Nej, vent. Det kører ned. Det er også rundt. Nej, det er faktisk ikke sikkert, at jeg behøver på den. Altså, fuck det her med, at man egentlig klarer dungeonen fra start af, men man har allerede et af de items, man skal bruge. Det er sådan lidt... Det er lidt surrealistisk, at Zelda-spil faktisk gør sådan. Det er jo så en af de ting, som Majora's Mask åbenbart kan. Hvis man altså ikke får klaret hele fucking templet. Inden man får nakket bossen, det er godt nok også... Ja, det var uheldigt. Jeg kan ikke bare sige det sådan. Den første der, den er rimelig nem at komme til. Det er egentlig bare et map, tror jeg, men det er meget godt at have. Ja, okay, det er sådan en blue ruby. Never mind. Så her, det er rigtigt, det er noget med... Aha! Yes. Det er helt korrekt, det her. Haha, jeg er udødelig, når jeg har fat i håndtaget. Bum. Ej, det er godt nok ikke, Jonesy. Der er godt nok ikke sådan super mange, der ser med. Men sådan er det nogle gange. Er det nogen gang? Jeg har også været meget blessed de sidste mange uger. Der har jo været mange ender til med. Det har jeg været så glad for. Også selvom jeg er tiltet off the planet Earth. Det er så sjovere at streame, når der sidder nogen ude i chatten. Det er meget sjovere. Ja, den er også kun 7:15, så det kan jo være, at de kommer der ved 7:30. Men jeg vil så sige, at jeg vil ikke være så skuffet igen, altså, når jeg har haft så mange fede streams. Altså. Wow, okay, det der, det er noget syg fysik. Sømbræt stafetleg, det lyder... Altså, du sømmer ikke nogen elever fast nogen steder, vel? Det håber jeg ikke. Det ved jeg ikke, ja. Ja. Det er næsten en skam, at dine elever ikke ser med her. Og egentlig også meget godt. Fordi hvis de kun er går i tredje, så er det sgu ikke... Det er sgu ikke børnevenligt, det her. Det er sgu ikke. Når jeg først begynder at rage. Arh, Fortnite og Roblox.
Hvad skal alle de her rubies egentlig? Hvad skal jeg egentlig med alt det her? Her retroflasse. Hvilket spil har jeg personligt nyt mest at streame? Det har nok været enten Breath of the Wild, eller da jeg streamede Dark Souls Remastered. Det var fandme sjovt. Hollow Knight, ja, helt klart. Hollow Knight havde med mig også. Det liggede med mig også højt. Det var det med mig fedt. Men ja. Jeg har generelt prøvet at finde nogle spil, jeg gerne selv vil spille. Det her har godt nok gjort mange gode ting, synes jeg. Fint, fint, fint. Så gør vi da bare sådan her, altså. Nå, okay. Han gad ikke vel. Det er også okay. Det er sådan nederen. Jeg når faktisk at gøre det, jeg skal. Men ja, det er ikke godt nok. Så må jeg gerne komme ud. Så. Kæft, det der defense, halløj, det er godt. Sådan der. Tropical Freeze var fandme også fedt, men holy shit, jeg døde meget, mand. Det var da helt sindssygt. Ja, det gik ikke, det der. Det der, det er bedre. Clear. Ah, Yoshi. Ham, der troede, der ikke måtte være her. Du må da gerne være her, Yoshi. Du er lige så velkommen som alle de andre. Men når man sidder og disser mit nye, lækre udstyr til computeren, bare på grund af, at der er en lille fejl i 5 minutter, så synes jeg, så bliver jeg vred og gal. Og så får man altså skæld ud. Bare spørg kompromis. Men det virker også fint nu. Nu har vi fået fikset alle kinksene, og det her gør faktisk, at jeg på den anden kanal, Yoshi, nu kan streame PC-spil. Direkte fra computeren, mens jeg altså spiller spil. Det er helt nye tider. Nu har jeg ikke nogen undskyldning. Nu kan jeg streame på min PC. Det kunne jeg ikke, før jeg opgraderede. Jo, jeg kunne streame konsolspil. Jeg ved det. Subnautica stream. Jeg har ikke engang Subnautica, tror jeg. Jeg tror, det er også bare sådan et spil, der... Jeg ved ikke. Der er mange streamers, der er rigtig gode til at få de der crafting-spil til at være helt vildt interessante at se på. Men jeg synes bare, jeg kan bedre lide at spille nogle actionspil, som for eksempel ja, Sekiro og Dark Souls og sådan noget. Okay, tak Ragnar. Så nu har jeg ikke rigtig nogen... Jo, nu kan jeg ikke rigtig komme udenom. Pis. Men igen, jeg er ikke sikker på, at jeg vil være god nok til at streame Subnautica. Og gøre det interessant.
Ja, jeg har også hørt, at det skulle være rimelig skummelt. Sådan gang. Er vi? Altså, er de der røde rør i gang, eller hvad? Det er sådan det hele handler om. Skal se en gang. Rødt rør, rødt rør. Yes, det røde rør er i gang. Det er fandme svært at se. Shit, Jonesy. Ja, det er my first and only one. Men det gav mig fuld liv, så det var ikke helt skidt, faktisk. Oh. Bum. Yeah. The dark is the worst, okay. Men det er jo ikke fordi at I sådan inspirerer motivation for at spille Subnautica lige nu, altså. Det er et mega uhyggeligt spil. Det er totalt nederen, når det er mørkt. Nede i mørket og dybet. Ja, jeg har mega meget lyst til at spille det nu. Host, host. Jeg har egentlig en teori her, som jeg godt kunne tænke mig at se, om den overhovedet fungerer. Nu bare fordi jeg har brugt 20 minutter på at komme herhen. Ja, Final Fantasy 7 Remake på den anden kanal. Måske. Åh oh, jo, selvfølgelig. Så bevæger de der sig ikke. Ja, okay. Det kan man ikke så. Fint. Fint nok. Jeg spiller faktisk en del af de der crafting-spil, Jonesy. Men det er sådan, det er lidt sjovere, når det bare er på mit eget tempo. Altså, jeg har spillet meget Minecraft, og lige for tiden spiller jeg Conan Exiles, og har også spillet noget The Forest, og så videre, og så videre. Så der, altså, jeg kan godt lide spillene, men jeg spiller dem sådan meget lidt af gangen, fordi jeg kan meget hurtigt få nok af dem. Final Fantasy 7 Remake kommer den 10. april. Så der går jeg sådan set under jorden. Nej, jeg skal nok streame, men stream her på kanalen også, men jeg er godt nok hype på Final Fantasy 7 Remake. Der. Shit, det var godt. Super, det kører den rigtige vej. Åh, oh, fuck. Jeg sagde den vej, tak. Et af mine største problemer med crafting spil, det er faktisk tit, at jeg synes, hvad skal vi kalde det? Jeg kan godt lide survival-delen i de spil. Det synes jeg faktisk er ret interessant. Men hele det der aspekt med, altså med at gather resources og sådan ting, det synes jeg også er meget fedt. Men jeg synes bare generelt i de spil, der er det tit, at de sætter mængden af resources, du skal bruge for at lave ting, det sætter den virkelig højt op. Så jeg kunne godt tænke mig sådan lidt mere, ja, balanceret udgave. Det kan man så gøre, hvis man er admin i Conan Exiles. Så, ja. Der kan man selv sidde og tweak på parametrene og sådan ting, men jeg synes i sådan et spil som The Forest for eksempel, så er der også bare virkelig meget gathering. Men jeg gider ikke spille creative mode, fordi jo, creative mode er meget nice, så kan du bygge tingene som du vil, men så har du ikke den der samme følelse af, at du ligesom samler
kan ikke komme der. Nej, det kan jeg så ikke, fordi jeg mangler den der, ja. Det er sådan en samler... Det føles fedt at samle ting. Og så bygge noget ud af det. Altså, det, der er et eller andet tilfredsstillende ved det. Nå, hvad tænker jeg med Endclub streams her i foråret? Ja. Nu er det sådan, at der stadigvæk er nogle uger tilbage af... hvad hedder det? Det her dejlige Majora's Mask. Fordi jeg skal jo... Ikke nok med, at jeg skal gennemføre alle templerne. Jeg skal også... hvad her er det nu? Jeg skal også have alle masker. Og det kan godt tage noget tid. Skal vi se, om den der, den liner op? Det tror jeg faktisk, den gør. Det var da heldigt. Så skal vi spille mindre tid på det. Genialt. Ja, hvad fanden er der, der kommer? Altså, der kommer... Hej, Phoenix. Jeg håber ikke, jeg taber i dag. Det håber jeg godt nok ikke. Jeg tabte nok den anden dag. I tirsdags. Så bare hovedet det fineste. Det er det anden gang, jeg er inde i det her tempel, fordi at jeg fuckede så meget op, at jeg ikke nåede at klare det, inden tiden var gået. Nå. Jones, hvad er der af spil, man kunne spille? Altså, der er jo... Så jeg har jo købt Mega Man Zero ZX Legacy Collection, men jeg synes godt nok... Det kan godt være, at det er bare mig, der ikke er blevet hærdet nok af Dark Souls og sådan ting, men det er eddermane med svært, så jeg ved ikke rigtig, om jeg har lyst til at så fail i de spil på stream. Og jeg tror ikke, at det er sådan en streaming-serie, jeg har lyst til at sådan dyrke, tror jeg. Og det er rigtigt, jeg skal da vist egentlig... Ah, okay, jeg har lige overset noget her. Så ja, altså jeg synes jo, det er jo fordi, at Nintendo har et lidt svagt, altså udover at der kommer Animal Crossing, som jo er meget fedt, men som jeg ikke tænker er det vildeste spil at streame i verden. Jeg tror, jeg streamer lidt på launch måske, men må vi lige se. Men altså, eller udover Animal Crossing, kommer der jo faktisk ikke noget af de store ting fra Nintendo, som jeg personligt ser frem til på Switch'en. Animal Crossing, det er sådan lidt a la som at streame crafting-spil, bare mere weird. Ja, det var sgu ikke lige. Det skulle ikke lige. Men det kan jo være, at de kommer med en direct, inden jeg er færdig med Majora's Mask. Altså en rigtig direct, ikke? Ikke det der specific game hype direct. Nej. Det ved jeg ikke. Skal have en general direct eller en indie world direct, fordi indie worldsne, de har det jo med at shadow drop nogle fede titler og sådan noget, ikke? Så det kunne være, der var noget der, men ellers så føler jeg, at det er lidt tørt. Nå, hvad fanden er det, jeg skal hen her? Jeg er ikke engang tændt for den grønne. Jo. Er det den forkerte vej, det her, eller? Nej, måske. Der er ikke rigtig noget.
Åh, det her, det er jo... Det er jo lort. Helt okay. Okay, vi skal have tændt for det grønne. Det er nok deroppe. Egentlig. Vi skal ud til centrale rum igen. Ej, hvor er jeg dårlig til at svømme i det spil her. Jesus, man. Jeg ved, jeg er død. Yes, okay. Da. Kommer sådan en lurker. Nå, nu kan jeg da huske det. Nu kan jeg da huske det. Det er da fordi, det er herovre. Over ved... Lige er fat i en ispil. Det kunne da godt have tændt for noget tidligere, altså. Fordi man tænder for vandet ved den grønne heroppe i toppen, men med den røde er nede i bunden. Meget mærkeligt. Vi vil se katten. Kom nu. Ja, tak. Og... Bum. Hums, vi bare var. Så er vi i gang med de grønne rør, og så burde jeg faktisk kunne tage til bossen nu. Åh, jeg gider ikke have noget mere piratfisk at gøre. Skrid. Døde piratfisk. Det er den her, jeg vil have på. Ja, tak. Nej, nej, nej. Det skal jeg igen. Den nummer gider jeg ikke at lave igen 1000 gange, før jeg ender det rigtige sted. Det her skal være en anden slags stream, end en failed stream. Fu. Det var det her, jeg ville. Igen, meget gas der. Jeg har ikke engang bunnyhood-masken på. Så jeg kan ikke engang se, om man kan ramme. Wow.
Sådan der. Meget, meget bedre. Så. Uha, Josie, det lyder sgu ikke dårligt. Ris og sammenkog er sgu altid godt. Jamen, der er abekatteministeren. Nej, undskyld. Abekattemisseren. Til stede. Jeg synes egentlig, abekatteminister lyder federe. Nå, nu er det blevet tid til at nakke den her forbandede boss. Og Yoshi og pizzasnegle. Altså, hvis man tager pizzasnegle med i klassen, så skal man altså dele ud Yoshi. Det ved man, det ved du godt, ikke? Gargantuan masked fish. Bjork. Sådan der. Og ned med sig. Og så skal vi lige bruge abens lille råd her. Det fungerer jo bare like a charm, her æbe. Åh oh, nej. Det der gør til gengæld ikke. Det var noget lort. Letter elefant. Hvor er han henne? Oh crap. Ja, det var så lidt ambitiøst. Jeg vil bare spise sammen, det er rigtigt. Ja tak, sådan der. Han snyder. Åh, okay. Og det er jo faktisk ret fedt, det der, jeg bliver kastet tilbage på platformen. Det kan jeg faktisk meget godt lide. Og det der kan jeg ikke lide. Jeg tror stadig, jeg ender med at dø til den her klammer hen. Sådan her. Ja, men jeg tør bare ikke rigtig tage ud til de der manapotter der. Nå, okay, det gør vi sådan. Kan jeg godt se på det. Kæft, han er hurtig, mand. Holy shit. Det vil jeg altså gerne lige sige. Måske ikke det ringe, der ikke er noget hjerter herinde. Og så. Kom nu. Sådan der. Fuck. Hvad nu? Hvad sker der nu? Oh shit. Ja, det var færdigt. Uh...
min death counter her. Der. Nå, det gik lidt bedre. Men hold kæft, hvor har jeg svært ved den boss. Jeg synes, det er virkelig svært at svømme i... altså, jeg husker, i Majora's Mask til 3DS, der synes jeg faktisk ikke, det er så svært at svømme. Især fordi frameraten også er lidt højere og sådan lidt. Oh, en fe. Den skal vi da lige have. Ja tak. Very good. Den hjælper i hvert fald lidt. Ej, jeg behøver kun en. Ja, jeg har virkelig, virkelig, virkelig svært ved at for helvede svømme i 64-udgaven. Holy crap. The framerate is... Jeg er sgu blevet for vant til de der hurtige framerates der. Famous last words, ikke? ja, nej. Nu skal jeg ned. Jeg kan mærke det. Jeg lavede nogle episke fejl der, og det skal jeg lade være med, simpelthen. Jeg skal være bedre til at komme op på land, så ja. Ja, lige præcis, Scotty. Det er derfra navnet til min anden kanal kommer. Det er netop det. Går hybris mod fiskeguderne. Oh, shit. Og hybris mod fucking springvand. Jeg prøver at blive bedre, Yoshi. Man kan ikke bare være bedre, man skal prøve at blive bedre. Ved at øve sig, ikke? Åh, for helvede der også. Hvorfor hoppede han ikke der? mand, hvor kører det bare pis godt. En fejl, et fejleforsøg, og så kan jeg ikke finde ud af at spille Zelda mere. Så går det helt galt. Det her, det er den rigtige boss faktisk i spillet. Det er faktisk at komme hen til bossen. Der var jeg fuldt tålmodig. det ved jeg ikke egentlig nu, Scotty. Jeg har et lidt presset program her det næste stykke tid. Men det kan da være, at jeg starter den op soonish. Jeg ved ikke, om jeg er for tid i weekenden. Det kan da være. Og så kommer også snart et nyt spil, jeg har snakket med Phoenix om, at jeg skulle streame. Jo, det gjorde jeg, Phoenix. Jeg døde. Jeg vil så sige, det her er den første sådan boss, jeg virkelig har haft problemer med i den her stream. Nå. Men jeg skal have fat i Nioh 2 til den kanal. Så. Når det engang kommer. Sig mig gang, har jeg husket at spille den der sløversang? Ja, i hvert fald i 64-udgaven. Jeg husker, jeg havde ikke så store problemer med ham i... hvad hedder det? På 3DS-versionen.
Det er så også den, jeg har spillet mest, vil jeg sige. Ligesom jeg faktisk også er endt med at have spillet 3DS-versionen af Ocarina. Fuck! Time. flest gange. Det er sådan en gang, så tager han bare op frem cirka en gang om året og siger, nå, nu skal jeg lige gennemføre Ocarina of Time igen. Ej, ikke en gang om året. Sådan var det på et tidspunkt. Jeg er så vild med den 3DS-version. Og det er nok en af grundene til, at jeg aldrig skaffer mig af med den 3DS. Det er rigtigt. Jeg synes til gengæld, at bossen i hvad hedder det, tårnet, er blevet mere interessant i Majora-udgaven. Men Gaia og Kanna er definitivt nemmere. Så nu har vi en fe med. Nu skal det gå godt. Og så, ja, smukt. Og det var egentlig fint. Og brændte jeg ham. Wow, okay. Nu er det pro. Holy shit, nu er det pro. Nu er det ikke pro længere. Jeg vil ikke. Igen. Så snart der sker noget godt, og jeg tror, jeg er ved at være god, så kommer hybris. Så kommer det bare, og så er det bare brutalt og hårdt, jeg taber. Ja, jeg gør det der med fiskene. Oh, speedrun forsøg, Phoenix. Det røg på første stream. Holy shit, mand. Det er med svært at nå at reagere der, men sådan er det. Det var min position, der var off. Come on. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre der. For sådan sikkert at komme ud til de der mana pots der. Ja. Ah, men du må tænke på, Scotty, det er kun den ene del af waifu-personen, der er til stede. Med mig. Men derfor skal jeg ikke spille Reckless. Okay, det dropper. Oh, hjerter! Ja, det er der hjerterne er. Hjerterne er i fiskene. Så hvis man ikke kan finde ud af fase 1, så er det bare rip. Oh, fuck. Jeg skal lige op. Nej! Lortefisk, jeg hader dig.
hader dig så sygt meget. Let me out. Jeg fik den af en mand. Tag den, din fede fisk, altså. Du viser ingen frø den her gang. Nu skal I passe på, at I kommer op i portalen her. Det kunne være kønt. En hjertebeholder. Sådan. You got the grrrr mask. Det hedder jeg med en flot maske. Det siger jeg bare. Jeg siger det bare. Elsker, man skal vente på bogstaverne der. Det er fantastisk. Ja, det er altså også en stærk boss-tyren der. Der får man virkelig lov til at rulle. som Goran, men... By the evils that haunt, by the evils that haunt this land. Okay, so. Problemet er så, at jeg ikke har fået de der æg nu. Har hun så sin stemme? Og det må hun jo have, fordi jeg spillede i sangen for hende. Du. Jeg har ikke light camera action på plads endnu. Ah. Jeg kunne godt lide at give mig den der. Ej, okay. Ja, okay. Oj, super. Okay, bare lidt lavere, så. Ja! Sådan der. Ja. Det er jo et godt spørgsmål, Scotty. Må ikke han enten bliver nakket af Ganondorf, eller bare uddør på grund af for meget frost, tænker jeg. Ja, mand. Så er der jo musik. Ja, han er en fed Soren der. Virkelig nice. The drummer.
Ja. Fedt, mand. Så fedt. Nå, er der så noget, jeg ellers skal have gjort? Går man lige og kommer tilbage til sådan et Star Wars tribute band. Damn. Det er vildt nok. Skud mig, jeg gider ikke. Lort til dyr. Det er noget med de der bæver, de kan et eller andet, men jeg ved faktisk ikke, hvordan fanden jeg kommer hen til bæverne. Lidt, Jonesy, lidt. Hvad fanden gør jeg så, om de bæver? Fryser jeg deres... Nå, til her. Det er rigtigt, jeg fik et piece of heart, det er sgu rigtigt. Det er da helt galt. Nå, nu har jeg ikke noget mana, hvis jeg gerne vil prøve at... Oj. Hvis jeg gerne prøve at fryse det der... Eller skal jeg finde en anden vej derop? Aha! Nej, nu har jeg aldrig. Jeg skal da bare bruge mit hookshot. Det er da det. Hedder de der fucking like-likes bare? Nej! Lad være! Åh, stop! Nej, mit skjold! Åh, kæmpe nar. Åh, det er fint nok, Jas. Åh, shit, chok, mand. Så kommer det altså. Månen bare. Hvad laver du? Den er syg. Jo, aben er min ven. Det er helt korrekt. En ting, jeg glemte, det var at sætte mine penge i banken. Så er det godt, vi får nye penge her. Hvad? Ja, tak. Ja! Ja, lige præcis. Lige præcis gør det. Det er fedt at gøre tingene selv. For det meste, faktisk. Waterfall Rapids. Hvad? Fuck.
Så er der yder af bæver. Jo tak, Jonesen. Nogle gange, så kan jeg godt gøre ting, der er ret seje. Nå, hvad er det så, jeg kan med den bæver der? Hallo? Her bæver? Hvad fanden skal han flytte fra mig? Gud, jeg med... Skader med, med nakke ham. Det er lige så. Okay, han er syg. Jeg har faktisk skrevet, men jeg har mødt ham. Sure. Han er jo syg. Det sidder syg. Hvorfor har jeg aldrig mødt ham? Det er jo egentlig lidt noget lort, at jeg skal gøre. Noget, hvor jeg skal svømme. Det er jo pænt dårligt, så. Åh nej, det er det der Superman minigame der. Det der Superman-spil fra 64. Det er præcis det samme. Bare bedre i en sæt, hvor jeg lavede det. Jeg skal have den flaske, det er helt sikkert. Kør så. Ja. Ja. That was perfect. That's not good. Oh! Did you call me, little brother? Hvorfor er en flaske så vigtig? Det her, det er noget lort. Det her, det er noget B. Åh, fuck, okay.
Det gik lige så godt. Og så gik det galt. Come on, mand. Det er noget bæver, det er det. Det hedder jeg noget bæverpæk. Så var jeg tæt på at gå igen. Ja, rip. Rip the run. Sure. Altså når jeg skal koncentrere mig, det klør alle mulige mærkelige steder på næsen og armen og i håret og i øjet og alt det. Ej, du klør det i øjet. Ej, vi er til andet. Jinxed myself. Ej, hvor er den der countdown stressende. Det er de der bæver, der bare... Bæver derudaf, altså... Krasser, uha, 30 sekunder til det, som jeg havde 0 sekunder til før. Genialt. Ja, det var svært ellers. Oh fuck, kommer der ingen her. The skills to pay the bills, man. Oh nej, nu er jeg garanteret en big, big brother. You got an easy partner. Fantastisk. Så tror jeg, at vi er klar til at tage videre til det næste tempel. Simpelthen. Så let's go. In before aben siger, du har lige glemt noget, så pis. Bæverding. Thought of the first day. Daleks corner er på plads. Hvad så der? Yes, slow the time.
Nej, jeg glemte at sætte penge ind, for helvede der også. Nå, det er så mega sejt med det her. Sygt nok, Jonesy. Du lærer de sygeste ting, kan jeg se. Bæver og bisonokser. Jeg ved sgu ikke, vi havde bisonokser, men bæver, det vidste jeg godt. Der er et fedt klip på YouTube. Med hvor mange rubies har jeg? Jeg har 5 rupees. Okay, hvor meget koster et skjold? Det skal vi lige se. Der er et klip på YouTube med en gammel dame, der... der er sådan lidt frustreret, fordi hun har altså bæver i baghaven. Og så... spørger reporteren sådan, når man hvad vil du have, de skal gøre ved de her bæver? Skyde den! Så siger han, det, man må altså ikke, man må ikke skyde bæver, de er fredet eller noget stil. Nå, så er der kun én løsning. Send til København! Det er fandme genialt. Nå ja. Jo, så kan vi lige finde det klip, det er fucking godt. Så kan folket se. Eastgate, det må være mod højre. Det med damen og bæveren, Yoshi. Så send dem til København. Okay, men jeg kan ikke huske, hvordan fanden jeg får bombemasken. Skotski. Bomb. Mask. Blast mask. A blast from the past. The blast mask. Obtaining the mask. You think it's an... Okay. Northern Gate. Yes. Ej, hvor bliver Tinkle Mafiaen ked af det nu, når vi får close-up af deres ærede gud. Hold kæft. Ej, nej, nej. Nå, hvornår fanden kommer den der bombe-madam? On the night of the first day. Okay. Okay. Nå, jeg skal hente Sarkon først, okay. Sarkon. Nå. Okay. Ooh.
Ej, Josi. Puha. Hello. I'm not doing anything suspicious. Really? Really? Ja, jeg ved godt, at jeg ikke må komme ud nu. Måske skulle jeg lade tiden gå lidt hurtigere. Så det er cirka klokken 12:20. Og kan også få store bombags. Phoenix, hvad sker der? Så har Phoenix lige timeoutet sig selv. Genialt. Jeg tænker, det var overlagt. Hvad kan vi gøre her, mens... forkert navn. Jeg ved, hvad for et navn, du gerne vil... mute, tænker jeg. Sådan der. Det er rigtige navn. Mister det. Ja, det er et hul. Okay. Skider han det? What? Men champen er jo ikke engang. Hvorfor går tiden også så langsomt? Okay, vi går et andet sted hen imens, så vinder. Jeg ved faktisk, jeg tror faktisk godt, du kan... Og det er jeg faktisk lidt usikker på. Om man kan mute... Hvad hedder det? Mods. Ja, pis. Nå, så vil vi jo gøre ham til ikke mod. Og så mute ham, og så gør ham til mod igen. Det kan være sjovt. Det kan man desværre ikke slutere fra, men ja. Okay, den er snart 10, fint nok. Ej, det er 12:20.
Der er vist nok et maksimum på hvor længe. Jeg tror det er 5 minutter, man kan view den person eller sådan noget af gangen. Ja, ja, whatever. Vi venter, og vi venter. Det skal du jo sige dig, fordi du er med i waifu-patruljen. Men han skal jo bare... Jo, så skal jo bare huske at drikke noget papvin, så kan han nok få det godt igen, ikke? Det må du huske på. Og 20 minutter. Ah, okay. Ja, vi snakkede om at time out af champignon, det er rigtigt. Ja, okay, nu er det snart. Nu er det nu 12 og så 20. Lige om lidt, så går han ud. Og så er jeg klar. Kassasakon. Se, nu er jeg klar. Hvad fanden? Kom her. Giv mig den. Skud med dig. Ja, så er der bomb bags, altså. You got the blast mask from the past. Champion, fordi at du kom for sent. Det er derfor, at jeg ikke er i Great Bay. Jeg har klaret Great Bay. Nu skal vi selvfølgelig have fat i den der bomb bag, men får jeg så den, eller skal jeg købe den? Hvad siger du, Scotty? Jeg skal ned i hideoutet, og så skal jeg bruge blastmasken dernede. Blastmask, det er svært at sige. Blastmask, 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 blastmask. Blast mask, blast mask, blast mask, blast mask. Fuck. Fint nok. Jeg må konsultere min bombers. 5-4-2-1-3. Ah, okay. 5, 4, 2, 1, 3. Ej, der er ikke lavet klip. Det er meget sjovt at lave klip. Inden jeg siger blast, mask, blast, mask, blast, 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 blast.
Aha. Det er jo fedt, jeg har en maske, hvor jeg kan springe mig lidt i luften. Ej, det er fint nok, sgu. Silver Ruby! Hvad fanden? Nå. Jeg kan også bare bruge bomber, eller hvad? Hvorfor skal jeg bruge Blast Mask? Ja, okay. Det er også fint nok. Jeg skal jo have alle masker, så... Det er jo fint nok at have Blast Mask. Men altså... Ja. Åh, her Jonesy. Nu er det pro, eller... Nå, men der var jo en platform, Phoenix. En platform, jeg kunne stå på og sætte bomben. Ja, det er det. Det vil jeg sige. Men nu... Åh, jeg skal over til butikkerne. Det er det, jeg skal. Jeg tager lige en anden maske på, fordi det her, det går sgu bare langsomt. Sprint! Ja, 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 ja. Det er sådan, jeg har råd til den der... Den der bomb bag, men så er der det, der er råd for. Hvad med... Mutter? Ah, okay, det er også fint. Jeg kan faktisk... Jeg skal ud og have penge nok. Og det ved jeg også, hvor jeg får, så det er super fint. Jeg skal bare ud til bjerget en gang. Og så skal jeg... have fat i de der Dodongo'er der. Is that a sword? Er der kommet nye afsnit, eller hvad? Phoenix, eller ser du den forfra? Hvad? Der! Vejenhund! Kækker! Aha, okay. Det er da også bare synd for dig, at du ikke kan være med at binge noget. Ja, den der and, du bliver med at snakke om.
Nej, det er rigtigt. Også en kiste her. Et hjerte. Ej. Hvad skal jeg så? Så skal jeg... Nå, den and. Han er et svin. Ham gider ikke. Er det ikke en krav? Er det bare mig? Nå, okay, jeg skal have fat i. Mask list of Joras. Mask. Majora's Mask Masks. Nå. Collectible Masks. Det er sødt. Don't do it, mommy. Jamen, jeg kan godt, der er en eller anden mega nice intro-sang til en eller anden sang og en and, der hedder Rasmus, eller sådan noget mærkeligt. Nå, dig der. Skal jeg have mine rubies. That's a lot. Ja, totalt meget. Jeg ved ikke, om den hedder Rasmus Landet, eller hvad kan det være. Det er et eller andet, det jeg siger. Det minder mig i hvert fald om et eller andet, det du siger til. Dilididi. Den der skal jeg lige gemme til senere. Nå, mushroom shaped rocks. Yes, sir. Det er noget med, at der så skulle være en dude. Men hvornår er han der? Kamaru Mask. Northwest portion. Det er vist, det er, yes. One of the, there's a naked man. Ah. Okay. Men det skal være aften, eller hvad?
Det var noget med Rasmus, så. Rasmus Rap. Rap, rap. Burde det ikke være her? Nej. Hvor fanden er det så? Der skulle være en gut her. På de her sten. Så jeg lige skal gå ind og ud af klokketårnet. Okay, så jeg, det er første nat, okay. Ja. Så går jeg bare lige tilbage i tiden. Det er fint nok. Groundhog Day, men et Zelda-spil. Det er Majora's Mask. Jeg behøver faktisk slet ikke at være det her store brød. Ja, det kan jeg lige så godt, fordi så behøver jeg ikke at snakke med vagten, når jeg skal ud af porten. Og vi skal da egentlig lige... Nu vi er her, så synes jeg egentlig, vi skal... Har du aldrig prøvet det, Scotty? Nej. The Bongos of Time. Sker der?
Det er så fisk at tænke den. Det er som om, jeg har intet problem med skulpturer i Ocarina of Time, men i Majora's Mask, der kan jeg simpelthen ikke tage mig af. Det er crazy. Det gør vi lige. Jeg afleverer lige pengene, så ikke jeg glemmer det. Jeg skal lige genstarte dagen. Nej, det behøver jeg faktisk. Jo, det gør jeg, fordi jeg laver den til nærtminer. Var det ikke kun i... Nej. Jeg troede kun, det var i... Nej, okay, fint. Fedt. Tak for det, Scotty. Scotty with the tips. Det er fornemt. Okay, så det er så bare lige... Sådan der. Så den her nat. Det håber jeg da næsten. Er det tredje nat? Det siger den eller sektor. Den siger first or second night. Okay. Det er, det skal være lidt senere, så. Jeg har ikke set The Mandalorian endnu, skal det vide. Der ikke er nogen sådan... rigtig måde at se den på i Danmark, så vidt jeg ved. Måske skal jeg lige ud af zonen og ind igen. Jeg er lige kommet ind af porten. Hvad tror du selv? Dumme vagt.
Dumme, dumme vagt. Hvad? Fire, der, hvis jeg skal have den der, der er en maske her. Den hedder... Oh. Camaro's Mask. Camaro's. Det er hvad, den her guide er dårlig. Prøv ind på Phantom i stedet, hva'? Every night at 12 a.m. Åh, oh, for helvede også. Nå, det bliver sådan en rigtig god ventestream, det her. Så ja, hvordan, ud i chatten. Hvad skal jeg streame? Er nogle forslag til, hvad jeg skal streame? Efter... hvad hedder det? Majora's Mask. Åh oh, nej, Yoshi. Det bliver ikke Final Fantasy 7. Odyssey, det har The Patrick Bay faktisk spillet lidt på vores kanal på nogle tidspunkter. Ikke Pikmin. Jeg har spillet Pikmin 3 for mange år siden. Ikke mange år siden. For snart 4 år siden her på kanalen. Og det er puha. Åh nej. Ikke Star Fox Adventures. Ikke det lortespil. Pytte i chatten, og det første, der bliver sagt, er bare Deadly Premonition. Det kommer jeg ikke til at sige. Super Mario Sunshine, det har jeg desværre ikke mulighed for at streame. Vi er nødt til at samle nogle penge, imens vi ender på ham der. Jeg kan ikke streame Tinkle Champion. Det kræver, at man har den rigtige maskine og et capture card, der rent faktisk kan capture på den maskine. Så det er desværre ikke en mulighed. Come on. Det forestiller du, du er. Har du husket at købe Boysenbær-marmelade? Fordi det plejer jeg at hjælpe. Men hvor fanden blev den anden 50'er i der? Så, nu vil jeg være tid til ham manden, der danser på svampen. Svampestenen. Bare for at gøre det endnu mere mærkeligt. Boysenbær-banden. Boysenbær-banden. Hvordan opstår han så bare ud af ingenting, eller hvad? What? Okay. Det er ikke creepy at all. Ah, nej. Nej, det er et spøgelse, Dalek. Ikke også? Sp-
spread my dance across the world. Train its followers. Translation. I've told it to now made into a popular dance craze. Det er så creepy en maske, det der. Det er så sindssygt. Nå, det var det, du snakkede om, Darlik. Okay. Jeg er altså ikke blind, så. Jeg så godt, du skrev noget om pandekager. Med boysenbær marmelade. Jeg har faktisk stadig ikke smagt boysenbær. Jeg har lige ved at købe det i dag. Men så lød jeg være. Hvordan er det nu? Jeg skal lige have mit kort frem. Er det ikke der? Jeg vil helst ikke købe noget, hvis jeg ikke er sikker på, om jeg kan lide det eller ej. Hov, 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 Phoenix. Sådan der. Det er den mest creepy maske, det der. Jesus. Jamen, det er jo de bær, som marmeladen er lavet af. Jeg ikke rigtig ved, hvordan det smager eller noget. Jeg er jo meget klassisk, når det kommer til marmelade. Der er det jordbær, der er vinderen over alle vinderen. Syg dans. Thank you for teaching us those steps. You are our master. Ta. You stole the hearts of the dancers. Aww. Ah, true Phoenix. Ej, der er lige for helvede, altså. Fy for fanden. Det er der slet ikke plads til sådan et mørkt spil som Majora's Mask. Nå. Oh, det er rigtigt, jeg har penge. Jeg har penge til dig. Goddag. Deposit? Ja. Det er mig. Du behøver ikke sige det hver gang. Sådan der. What? Nej, 247. Og oh, special gift. Okay. Ja, okay, så kan jeg lige så godt snakke med dig igen, så jeg kan give dig de fucking 5 rubies. Det er næsten ikke engang det værd. Jo, Darlik, det ved jeg godt, hvad er, men det er ikke noget, jeg behøver at snakke om, når jeg sidder og streamer The Legend of Zelda Majora's Mask. Det ved jeg ikke, Scotty. Det lyder da som et sygt guessing game. Jeg er helt rolig, mand. Jeg er åndssvagt rolig, mand. Der er ikke meget tid tilbage. Men nu er altså snart tid. Til et nyt tempel. Men det er altså først på tirsdag, vi når dertil. Det er først tirsdag.
Så hister dig op, menneske. Hilsen Bodley. Så skal vi mod... Vi kan godt lige nå at gå hen i den der canyon der. Sådan mod øst. Så det vil være herovre. I gider lige sammen de der 100... 100... rubis, kunne du bare ved at sige. Det er nemlig det, du gør, Bolle. Det er de bedste 3 minutter. Hvor der ikke sker noget og niks. Nu skal vi til det dødes land. Aha! Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Salask. Skal jeg bruge en hest? Jeg tror, jeg skal bruge en hest her. Så er det ikke timed out. Shit. Epona. What? Så blev Phoenix, så fik Phoenix lige sin egen medicin. Holy shit, man. Ja, Spilsand, desværre så har du altså gået klip af en eminent stream med masser af ventetid. Und so videre. Oh yeah, you must obtain the mask containing wandering spirits that can be found near the ranch. Okay. Så bliver der bare... Nej, det var ikke. Nå, det var ikke. Jeg troede, det var Scotty, der timeoutede Phoenix. Jesus, mand. Jeg kan ikke finde ud af de der... Det der rækkefølge, de siger tingene i. Men ja, vi er netop forbi... det fantastiske... Great Patrick Bay... Temple. Nå, hvad fanden er det for en maske, jeg skal bruge? Det er den der... Ghost ting. Nå, det kan vi gøre. Det må jeg lige researche til næste gang. Nu er jeg så ved at være done for i dag. Jeg er faktisk done for i dag. Jeg tror, at Phoenix han er pænt ligeglad med, hvad folk hedder lige nu. Han går bare amok. Nå, okay. Det vil så sige, at vi laver et restore point her, og så kalder vi det en fest. Tak fordi I alle sammen kommer så med, også jer der kom for sent, det er også helt okay. Så længe vi kommer ind og siger hej, så bliver jeg sgu glad. Det må jeg sgu lige sige. Nå, det var det for denne gang, og jeg er altså tilbage igen på tirsdag med mere Majora's Mask. Og der skal vi altså prøve at komme ind i Icarna Canyon og se, hvad der sker der. Så vi ses på tirsdag.